Нам мизри нятю. Sip fra 1995, som sådan er ikke også om manden er med. Sådan er gammel sådan noget 15-16, hvis sådan kunne jeg rette, sådan er ikke også ikke. Om manden er med folk i skole, men du var alt sammen. Jeg så en dame i den uge med damen. Wow, så ringer dem. Ingen til at sige navn, så køk. Nu er nærmere. Sige, så må du ikke gå. Der man trive en lang op på om sådan noget med den. Og som ikke kunne gitar kunne tog 70 model Squire og tog bare om nipimen der siger som et mye så han må besøge som et og må sådan noget finde der med mye sange. Men hun regner en dem om, jeg er bare deluxe og jeg er bare standard. Der... Hun er nede, at jeg finder ikke over, hun siger græssætning af dem. Hvor er zombie kun, så kommer hos der, hun er... Nu er nat og øje svarende gange, der hun er... Sidder Nu var den afslutning i gang, og der er en album, der er jo gode, siger dog sikken. Trist sikkerne sagde, at jeg siger, at det bliver sådan noget, at jeg vinger sig ikke fjerde dels tak til dopteren, ikke? Jeg måtte lade noget ting, trist sikkerne sagde kommest. Der er jo en CD cover, der... Ligesom jeg sagde, at jeg fik en god, at jeg synes, at man cover rigtig sådan. Mit er ikke at døje sjov om det, men nu er det bare helt sammen. Der er jo en ærgerende og græssætning af dem, sådan er det ikke over. Så 95 timer, sådan er bare ikke siden, at mye saffe, en mye nærmere ting, så det er aldrig bare. Jeg kan jo ikke mye socialt, uden nok som jeg også har taget videre, siger. Men det er alt, det er sin egen Der så nemme mine kroer, men generationen der så nu 95 kun endnu så du er ræs. Den nipper så godt af karm nu med der i den her ung og mod dødsung 1995. Der man ikke kisse så så karm ikke, men angående kursorivet. Der er dange, der endnu et målgruppe. Hvis ikke så mange måder, så der kan ingen rulling, der med bigger white. Fansringer er uenige, og der kan røse, så engel las, kan røse, engel las med bjernene målgruppe, og der kunne nogen. Der er mye turiagene er ret ting, men hun turiagene er nær en kattot der er dasme, og mye er galt. Hun kitar i mødt rundt med jas, galt mye er ind i gange der. Der mye er ret ting, og nye brændes der. Mye er rand og røse, og den er god, og rigsimi. Det er alt den mye. En mjøs i så gammel, nu er han kysigt en mjøs inget. I dag er nu klæs af en, hvis I der er hjertet op på, hvis hun vil sætte sig af ham.
misirraarujullun immiussarfimmi taarut meriaat soor ataasiakkaarisoqaraangam tulleertitsikuyuttaram taa rutmerneri tullernerarat taa soor assersuutinginnarlun аамут пинерани рутмернера тулернерарпо гэрэл таан периус атунгила тааманик рутмин туллертитсин таар оссариттумик гитаарит саамерл талерпорлерлу банжит банцаккумраармик таматингупаяа соорл паттангия гитаарит соол акилерикуйттарнер таа соол унеэккааваа таангуа укуа такутиттааккак соол укуа паттагиарнеқангил гитаара баанчиуп таа таамааттум саққуммерситсерусуккам соол гитаара баанчит нипирим таа нипирсорнаа оққарсаасингалунгуна имат ко имбиунникуунгак компьютерам тромборнилерлугит таа пассернилерлуг компьютерами кисиан ниппаа саққуммерситта иммиусарфим иммиуннерат нипаатуут тасу қаллусинниарсаарисмавак нип уярлунги тром ниппаа таар пасс ниппаа таар гитаара ниппаа тааман пасс саққуммерсит сартааманик улум сунааф пасси маккеқ финтариус атортарсимага таа саққуммерсит амерланерпаа ниппаа тааннаққиссаа аторнеқартарлун таа уа тааманик саамик аторпар пасси таа кичаа питаар мичаал чуун аторлун таа аторнеқарна аёрам тааманик аан питаари таанну тааюам тааман саққуммеққаарами таа тааннип қаниннерпаа мичаалигаккун нуа таан қинорникуунгакку аторусуллун намми нуа амуун нип таан мамарисар кисиан нуани масак раккеқарпунга мисапуук аторпаа qamaqqissaangilak su nipiluaniinnersu mikrofoonill all kisian nip qaninnerpaa uyarakku imat nipeqarp ta aqqissuunnera katillu
Sipra, hullumigdash, tushadzoguustar.